Hej Mathias, I skal ud og spille første runde kamp i år. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Jeg forventer, at vi kommer ud og dominerer kampen. Sidder meget på bolden, får nogle dybe løb, så får scoret et hurtigt mål, og så parkerer bussen og satser på at vinde kampen. Nu har I jo ikke traditioner for at komme ret langt i den her turnering. Er det så i år, det skal ske? Ja, det går jeg ud fra. Jeg håber jeg også. Det har I nogle profiler på holdet, udover dig selv? Ja, så har vi Niklas og Jericho fra Ringsted. Og så har vi et par spillere fra Jystrup. Okay. Du skal held og lykke med kampen. Du kan se, at du begynder at være klar. Så, yes. Tak for nu. Tusind tak.